Hej alle sammen, mit navn det er Niklas Juhl. Jeg befinder mig lige nu på Mobile World Congress i Barcelona og på Samsung-standen, for det er også for Samsung, at jeg arbejder. Og med mig i dag, jamen, der har vi selvfølgelig en masse forskellige produkter, men den jeg har valgt at fremhæve er altså vores nyeste skud på stammen, når det handler om tablets. Fordi førhen har vi haft en Tab S7 for eksempel, og en Tab S7 Plus. Men nu for første gang, så præsenterer vi altså en Tab S8 Ultra. Og det er helt unikt ved den her, det er den største Galaxy-skærm, vi nogensinde har haft. Hele 14,6 tommer er den altså, så der er masser af skærm at gøre brug af her. Men selvom den er stor, og det kan lyde af ret så meget, så vil vi samtidig sørge for, at den ikke er klumset på nogen som helst måde. Den er tynd, 5,5 mm bare, og så er den lavet i vores stærkeste aluminium, det der hedder Armor aluminium, så den altså også kan holde til noget. Når du køber sådan en tablet her, jamen så følger der vores S-Pen med. Netop sådan, så du kan redigere billeder, eller bare browse rundt og bruge den som en stylus. Og du kan selvfølgelig også lave alle dine forskellige noter, eller hvad du har brug for, så du rent faktisk kan bruge pinden til det, du har lyst til. Vi har sørget for, at pinden også er den bedste pind, vi nogensinde har introduceret. Den har en markant forbedret latency, altså en forsinkelse. Så det vil sige, at du får sådan en rigtig pen på papirfølelse, når du skriver med eller tegner med din pen. Ydermere så har jeg også taget fremhævet den her, fordi jeg har taget en ekstra ting med, og det er altså vores keyboard cover. Det er sådan, at nede i bunden, der sidder der det, der hedder Poco Pins. Og der er jeg mulighed for lige at knappe ned i der. Og så har jeg en fuldt ud funktionsdygtig computer lige ved hånden. Med et tastatur, med en stor mousepad. Du har mulighed for at få alle dine forskellige knapper og genveje, som du kender fra en Windows-computer. Og så kan du faktisk transformere din tablet om til at blive til en PC. Og nu vil jeg lige prøve at vise jer det her, fordi hvis jeg trykker her, så bliver min tablet bare en ganske almindelig tablet, som jeg kan bruge til alt det, jeg nogle gange godt kan lide, om det er at spille, eller browse, eller streame. Men når jeg går ind i min DeX mode, som er hernede, når jeg klikker på den, så transformerer den selve tabletten om, så den kommer med de samme muligheder, bare i et PC-format, sådan så jeg rent faktisk kan få en PC-følelse. Så når jeg sidder og laver min selvangivelse, eller hvis jeg sidder og skal skrive et eller andet i Word, eller Excel, eller PowerPoint, og hvad det ellers hedder, jamen så kan du altså gøre det på den her i nogle apps, som er optimeret til DeX-tilstand, så du får mest muligt ud af din tablet. Og når vi snakker om skærmkvalitet, så skal vi jo selvfølgelig have vores Super AMOLED-skærm 120 Hz, så det går glidende og let, når du navigerer rundt. Men når man bruger skærmen til f.eks. streaming eller spil, så skal lyden også være god. Derfor kommer vi med 4 højttalere, en i hvert hjørne, så du altså får den her 3D surround sound-agtige effekt, når du sidder og ser nogle videoer eller spiller dine spil.